Hvordan går det? Det går godt. Jeg føler mig i god form, og jeg er glad for at være med, og jeg har det godt, og min familie har det godt, så jeg er glad. Hvad er din livret? Hvad er min livret? Min livret er simpel, frisk mad. Hvad er dit bedste landsholdsminde? Mit bedste landsholdsminde indtil nu, det har haft et par stykker, men jeg vil sige, første gang jeg blev udtaget, det er starten på en rejse. Og så vil jeg sige, at det var det. Første gang jeg blev udtaget, det var utroligt stort for mig, så det vil jeg nok sige. Altså selvfølgelig har der også været nogen på banen, men jeg vil nok sige, første gang jeg blev udtaget, fordi det var sådan startskuddet til en rejse med landsholdet, som jeg er utroligt stolt af. Ja. Vinder vi på fredag? Ja. Kan du garantere det? Man kan aldrig garantere noget i fodbold, men jeg kan i hvert fald garantere, at vi gør alt, hvad der er i vores magt til at få et godt resultat. Hvis du ikke er blevet fodboldspiller, hvad ville dit drømmejob så have været? Drømmejob? Jeg tror, det havde været... Det må have været at være med til at udvikle børn og unge mennesker. Sørge for, at de får en bedre fremtid. Sørge for, at de får en sikker fremtid. Ikke kun uddanne dem rent akademisk, men jeg tror også uddanne dem i livet. Gør dem klar på de forskellige facetter, der kan være i et liv, og det der med at fortælle børn og unge, eller ikke fortælle, jeg synes ikke, man skal fortælle for meget, men det der med at være med til at uddanne det menneskelige i børn og unge, deres personligheder, deres interesser, lad børn drømme, lad børn udvikle sig, som de nu engang er, men stadigvæk lad dem forstå, at det skal være inden for rammer, og det skal være inden for de rigtige principper. Så jeg tror, jeg vil arbejde med børn. Om det havde været noget med fodbold eller sport, det havde det nok. Men jeg kan godt lide at arbejde med mennesker, være i kontakt med mennesker, og være ude i, hvad siger man, stikke en finger i jorden og mærke temperaturen. Det er vigtigt for mig. Relationer og samarbejde, det betyder meget. Hvor ser du dig selv om 3 år? Der ser jeg mig... Hvor ser jeg mig selv? Skal vi lige ud eller den vej? Er du sikker? Ja, vi kan op på den her vej. Hvor ser jeg mig selv om 3 år? Jamen, jeg ser mig med en familie. Nok en til, end jeg har nu. Og så ser jeg mig forhåbentlig som en bedre fodboldspiller. Og så ser jeg mig forhåbentlig også som... Lidt klogere. Ja. Lidt mere erfaren. Det er det, man gerne vil. Jeg er om 3 år, 26, så der er stadig godt i gang med min karriere, og har stadig meget at lære. Så jeg håber, jeg er et godt sted om 3 år. Hvem er den bedste spiller, du har spillet sammen med? Det er et meget, meget svært spørgsmål. Hvis vi deler spørgsmålet op, klub og landshold, er det så lidt nemmere? Ja, jeg vil sige, jeg er en spiller, som selvfølgelig har jeg stor respekt for talentet og kvaliteten, men jeg har utrolig meget respekt for personligheder og ledertyper. Folk, der tør tage ansvar. Folk, der tager ikke kun ansvar for dem selv, men tager ansvar for de mennesker og de spillere, som de har omkring sig. Så jeg vil sige, på landsholdet, der vil jeg sige Daniel Akker. Utrolig stor leder. Og rigtig fin fyr, og jeg har rigtig stor respekt for Daniel. Og på klubhold. Jeg har spillet sammen med mange store personligheder, så der vil jeg også sige, Neuer, fantastisk personlighed og leder. Stor spiller, Philip Lahm også på sin egen måde. Schweinsteiger også, måske den, som jeg har lænt mig allermest op af, fordi vi også et eller andet sted spiller samme position. Så hvis jeg skal nævne 1-2 stykker, så vil jeg måske sige Schweinsteiger og Neuer. Rent personlighedsmæssigt og rent spillemæssigt. Okay. En, der spørger, hvor meget squatter du med de stolper, du har rundt med? Jeg kan så sige, at jeg cyklede rigtig meget, da jeg var ung.
Vi havde ingen bil i familien, så op på cyklen fra I er 5 år gamle indtil I er 18. Så skal jeg nok få nogle lovbasser. Hvorfor elsker du at spille fodbold? Ja, men fordi at hvis man tænker tilbage på, hvorfor man startede, det var fordi det var sjovt, og fordi man elskede det. Så det er selvfølgelig fordi man skal have det sjovt. Men for mig, hvorfor elsker jeg at spille fodbold, det er fordi at jeg først og fremmest gerne vil vinde, og jeg er konkurrencemenneske. Og det der med at vinde, det betyder så meget for mig. Så det er nok derfor, det er der sjovt at spille fodbold, det er når man vinder. Så hver gang jeg vinder, jamen, så bliver jeg mindet om, at det er derfor, jeg spiller fodbold. Hvem er din bedste kammerat på landsholdet? Min bedste kammerat? Men jeg har jo ikke én. Jeg vil ikke sige, at jeg har én. Jeg har rigtig mange gode kammerater, og der er rigtig mange gode, ikke kun gode spillere, men gode personligheder. Jeg har det rigtig godt med Andreas Christensen, jeg har det rigtig godt med Yusuf. Riese har jeg også kendt i lang tid. Kasper vil sikkert sige nej, men jeg synes også, jeg har et rigtig godt forhold til Kasper. Så du ved, der er sikkert også nogen, jeg har glemt. Jeg ved, Jannik også, Vestergaard har jeg også et godt forhold til, så Daniel Vaz, ja, jeg kan nævne hele holdet, eller så jeg vil sige, at der er mange, som man har det godt med. Hvordan var det at score for Rusland? Det var godt. Jeg er altid stolt over at spille og score for mit landshold, for mit land, så det betyder meget. Jo, tak. God dag. Tak. En FCK-trøje.